Hej, det er Christian. Hej Christian. Hej. Ja, det var med det der interview. Ja, det er rigtigt. Ja. En af mine venner, der hedder Michael, kommer til at interviewe dig. Det er 10 spørgsmål. Ja, det er meget fint. Ja, er du parat? Jeg er helt klar. Så starter vi. Ja. Hej. Jeg skal have om ungdomskriminalitet. Ja. Og det første spørgsmål er, hvor meget ungdomskriminalitet er der nu? Jamen, der er jo ikke så meget, som der har været før. Det er faktisk, det går bedre og bedre med ungdomskriminalitet. Nå, okay, det var godt. Ja, det er rigtig godt. Ja. Der er færre og færre, der laver kriminalitet. Det er jo kun positivt. Og så er det næste. Er der mere ungdomskriminalitet nu, end der var for 20 år siden? Nej, det er der. Det var lige det, jeg sagde. Der er mindre ungdomskriminalitet i dag, end der var for 20 år siden. Det går ned faktisk hele tiden. Så der er flere og flere unge mennesker, som ikke laver kriminalitet. Det var dejligt. Så du tror ikke, at ungdomskriminaliteten vil stige fremover? Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi ikke sådan generelt. Nej. Der er selvfølgelig nogen, der laver kriminalitet, men ikke så mange som synes. Det var kun positivt. Ja. Hvad er gennemsnitsalderen for mest kriminalitet? Ja, det er jo sådan, det er i 20'erne. Det er sådan fra 20 år så op til 30 år. Det er der er mest. Ja, okay. Er mange unge fulde, når de begår kriminalitet? Ja, hvad skal vi sige? Ikke de helt unge. Ikke dem under 17-18 år. De er ikke så fulde. Men det er mere, når de bliver noget ældre. Så er der selvfølgelig dem, der laver vold og sådan noget, de er fulde. Jamen, det var det. Altså, hvad gør I for at formindske ungdomskriminaliteten? Der går vi ud og underviser i skolerne, og så kommer vi ud og fortæller dem rigtig dårligt, det der laver kriminalitet. Og dem, der så har lavet kriminalitet, der tager hjem til de unge og tæller med deres forældre om det. Og så prøver vi at finde ud af det. Hvad skal vi gøre for, at der ikke er så meget kriminalitet? Eller hvad kan vi gøre for at passe der? Ja, og hvordan tror jeg, at kriminaliteten vil se ud fremover, sådan, hvis man ser langt ud? Jeg tror, der bliver mindre og mindre, men der er så nogle folk, som laver det grove kriminalitet. Der er nogen, der går ind i bander og sådan noget. Det har jeg hørt om. Ja. Men det er så mere dem, der er lidt ældre. Det er dem, der er sådan fra 18 år og op efter. Okay, tusind tak.